thank you for the mind-blowing thing. My biggest surprise during the research for the film was that these experiments happened in the US in the 60s, or that basic income was such a big thing in the United States in the 1960s, and were very, and that they almost did it, that they almost voted for such a system. That's what blew my mind when I did the research for the film. And I think so much work put into boxes in this archive without, well, not even a proper conclusion or report done afterwards. I guess there's some kind of power structure behind not probably actually digesting all the research. The time has changed. Yeah, as well. We met you in Germany. You are doing this huge experiment. What's the latest results, can I ask you? Yeah. It's always been the same result, actually. We have people who have won the basic income from babies to elderly people, and they all report similar things, that they sleep better. I don't know about the babies, but... Hopefully they sleep better as well. Yeah. I hope. The parents do. Which is actually more important. You always have this prejudice that people stop working when they have a basic income, but we found out with the more than 80 people that have already received a year-long basic income from our campaign that they don't. Only two people quit their jobs. One had a boss who was an asshole, and the other one, I don't know if I can say this, but and the other one worked in a call center, is now studying to be a kindergarten teacher. But that's not the important thing. The important thing is that what the people are like when I sit in front of them compared to in the beginning of the year and in the end of the year. It's different kinds of people. It's people who have different attitude towards life, who have a better view for the people around them, and who are empowered all the way. And even when the year stops and there's no more money for them, the attitude stays. And I really wish for a society where everyone can have this new kind of attitude, so that's why we keep on prototyping this future. And you call this a prototype. What's your ambition or goal in saying the experiment? As we learned in the movie, basic income is a grassroots politic idea, so there cannot be a government saying, this is the right idea, you guys have to believe in it. That's not how it's going to work. We, the people, we will have to bring the basic income. And of course it's hard for us. Most of us have never experienced enough unconditionality, not enough unconditional love. Most of us don't get money without doing anything for that. And we have to learn to deal with this new kind of freedom. We have to learn to trust ourselves and trust others. And this can only be done step by step. So that's how we started. We started this campaign where everyone just gets money and to experience this. And yeah, let's keep doing this. And if you guys want to start this in Denmark, I would be more than happy. It's been copied to the US and Switzerland, and maybe soon in Denmark. Okay, so you're suggesting actually a revolution done by the people. Exactly, yeah. It's a non-violent revolution. Actually, with the revolution. Let me just ask you, and then I'll let you go and go to the panel. It seems to me that you are implying in a way that we are actually in the future. Perhaps we are hesitating to take the final steps. The future is here. You showed us Star Trek, which is an ancient TV series, but we are still on the stepping stones, but not there yet. How come, you think? Well, because we, as is mentioned in the movie, we completely underestimate exponential growth and exponential changes. And there's this theory now that we are, you all know that the chessboard analogy, like when you put one grain of wheat on the first part of the chessboard, it doubles, then it quadruples, and so on. And in the first half of the chessboard, we have more or less a linear growth. That's what happened when it comes to information technology till 2006. And from 2006, we're in the second half of the chessboard, where the more or less linear part of the exponential growth
gets extremely exponential. And that's what we're seeing now. That's where everybody's panicking, actually. That's why politicians are panicking. That's why CEOs are for a basic income now. The Siemens CEO is for a basic income. The telecom CEO in Germany is for a basic income. Elon Musk and everybody in Silicon Valley, of course, is for a basic income. So they see the future coming in Silicon Valley and in the big companies. But yeah, so we are here that everybody sees this future now, and it's that everybody, like, yeah, it's not Star Trek. It's already here. We don't have to wait till the 24th century, as is mentioned in the film, but yeah. So actually, no reason to hesitate. We are just about to enter a whole new idea of economy. I think we just do. 2017 is the year, actually. I'll take this message to the panel. Thank you so much. Og nu rykker vi simpelthen om til et dansk talende panel, fordi jeg tænker, at vi alle sammen er mere comfortable than Danish. Velkommen til Dorte Kolding, Borgerlønsbevægelsen BIAM herude på siden, lederen af Alternativet Uffe Elbæk i midten, og cheføkonom i Saxo Bank, Sten Jacobsen. Velkommen til. Se, lad mig lige starte med at spørge jer. Forventer I også, at 2017 i virkeligheden bliver det år, hvor vi alle sammen får øjnene op for, at vi er på kanten af en revolution? Jeg regner med i sådan borgerlønsbevægelsen, at du kan sige, ja, det er lige nu, men hvad får du til at sige, at det kunne være nu? Ja, selvfølgelig kunne jeg virkelig, virkelig ønske mig, at 2017 blev det år, hvor vi fik det store gennembrud. Og med den interesse, man kan se for den her film, og hvor flot filmen er lavet, både historisk, men også i forhold til de aktuelle problemer, vi står i, med et velfærdssystem, der er under pres, og et økonomisk system, der er ved at ødelægge vores samfund på grund af den ulighed, der hele tiden stiger og stiger, og vi bliver konfronteret med hele tiden, så ville det være rigtig dejligt, hvis vi kunne se skriften på væggen nu og sige, det er faktisk nu. Og i Danmark skal vi jo ikke tage så stort et skridt som i USA. Vi kan hurtigt gøre det her, fordi vi jo på en måde har en basisindkomst i Danmark. Den er bare ikke ubetinget. Den er bundet op i masse forskellige restriktioner og 100.000 forskellige paragrafer, som ingen kan gennemskue efterhånden. Så derfor ville det være virkelig nemt, men også meget på sin plads at få ryddet op i morasset og få det gennemført. Uffe Elbæk, jeg kaldte det for mindblowing i virkeligheden, fordi jeg kan slet ikke få gennemtænkt perspektiverne i en nærmest, pengeløs økonomi. Det er jo sådan set det, vi kigger ind i her også. En af dem, som ville skulle kunne gøre det muligt, det er jo sådan set dig og dine kollegaer på Christiansborg. Kan du se det for dig? Jamen altså, vi prøver jo allerede i dag for mit eget parti at rejse den her dagsorden, og jeg er fuldstændig enig med Dorte om, at der er en chance for, at det her det bliver en meget, meget bred offentlig debat i år og de kommende år af to grunde. Det ene det er, at der er et enormt behov nedefra. Altså, vi oplever det eksperimenter ude i kommunerne, hvor borgmestre og byråd begynder at sige, jamen, kan vi ikke prøve at få en helt anden tilgang til specielt borgere på overførselsindkomster. Der er et fantastisk spændende eksperiment i Aarhus, hvor man simpelthen har givet bistandsklienter 50.000 kroner uden forventning om, hvad de skulle bruge dem til. Og der er allerede nu begyndt at komme det ene eksempel efter det andet, at folk faktisk, når de bliver gjort ansvarlige, så tager de også ansvar. Og det andet her... Jeg skal lige spørge, fordi du og jeg kender jo hinanden en lille smule efterhånden, og jeg tænker, du kan godt opfatte det som kærligt, når jeg siger, at man næsten skal være fra Alternativet for at se, at det ligefrem skulle være en tendens, at man passer godt på dem, der ikke tjener penge. Altså, jeg synes jo netop, at tendensen er, at man presser dem, men det er det, vi gør fra Christiansborg. Jeg siger bare, det var det, der var min pointe, det er, at ude i kommunerne kan man se, at der er en reaktion imod det her kontrolsystem, som vi vedtager inden for Folketinget. Men så det, der også gør, at jeg tror, at det her det bliver en bred dagsorden, det er jo det, der sker nede i World Economic Forum,
hvor du har toppen af poppen af beslutningstagere og de mest profilerede erhvervsfolk, der siger, at vi bliver nødt til at diskutere det her. Og det er jo fordi, at uligheden er blevet så stor nu, så det ikke bare går ud over de lavest placerede borgere, det gør det også over for middelklassen, og dem, som faktisk sidder med de positioner, som de repræsenterer nede på, i Davos, de begynder at blive bange for selve systemet kollapser. Og der er to ting, der kan få civilisationer til at bryde sammen. Det ene, det er mangel på ressourcer, og det andet, det er for stor ulighed mellem rig og fattig. Så jeg tror fuldstændig sådan som dig, Dorte, at det her, det kan blive en meget bred diskussion i samfundet. Også så bred og så stærk, at vi begynder at ændre lovgivningen ind på Christiansborg. Se, lad os rykke over til sådan et Saxo Bank perspektiv, cheføkonom, som vi kan jo høre, at noget af det, der bliver skudt på her i filmen, er bankerne og det erhvervsliv, som har lyst til at bruge økonomien til at presse nogle andre. Hvordan ser du på det? Jamen, jeg tror, grund til at jeg er kommet til at sige, at Karl Marx er den bedste økonom til at forklare, hvad det er for et system, vi har i verden i dag. Forstået på den måde, han har jo sagt, at det kapitalistiske system er ustabilt, men derudover også, at lønmodtagerne skal have en vis lønsum for at tilfredsstille det, de kalder economic rent her. Når jeg laver mine charts og rejser rundt i verden, og jeg rejser rundt til mindst 30 lande på et gennemsnit i år, så har jeg faktisk som en af mine slides, der inden for de næste 5 år, så er der basic income eller negative tax income, fordi jeg er selvfølgelig større tilhænger af Milton Friedmans version. Ikke fordi det er Milton Friedman, men fordi det simpelthen er fair. Og hvis det skal sælges, så skal der ske 2 ting. Det system, som de erstatter, skal ses som retfærdigt, og det gør den negative kapitalindkomst. Men som økonom kan jeg fortælle jer, at det er ret ligegyldigt, på trods af alle de fine mennesker, der er i aften, hvad vi tror. Den eneste måde, der kommer økonomisk forandring, er faktisk, at vi får en stor krise. Og så kan man sige, at Donald Trump har næsten sikret, så vi får den krise. Så det bedste, der kan ske for basic income eller borgerløn, det er, at verden får en recession, og det tror jeg er meget sandsynligt inden for de næste 24 måneder. De næste 24 måneder, jeg bliver lidt nervøs, men måske også forhåbningsfuld i virkeligheden. Hvad kommer det til at betyde? Jeg håber, der er nogle journalister, der quoter det der. Sten, han brød overskrift, længere han sagde, at han synes, at Marx var den største økonom. Og nu sidder du og siger, at det er rigtig, rigtig godt, at vi har fået Trump, fordi så får vi basic income. Du er god til det der med quotes. Men pointen er, at det er jo ikke kogs, det er jo sådan, økonomi virker. Det eneste måde, vi nogensinde får forandring af samfundet på, det er, når det bryder sammen. Jeg ved ikke, om I ved, men i Danmark har vi 2,1 millioner mennesker, som har overførselsindkomst. Vi har et statsbudget på 1.000 milliarder kroner, hvor begge de andre, de sidder og pisser rundt med 10 milliarder hver år. Resten, det er allerede defineret i en eller anden form for udbetaling. Det vil sige, at den gennemsnitlige borger, som ikke arbejder i Danmark, modtager over 250.000. Så det er jo ikke et spørgsmål, vi har råd. Spørgsmålet er i virkeligheden, hvornår vi indser, at vi ikke har råd til at opretholde det system, vi har. Som i øvrigt, og lad mig bare sige som økonom, det der er deres største problem, og det samfundet ikke tager under om i dag, det er, hvis Elbæk og de andre bliver ved med at dele penge ud til de fattige samfund, så gør vi jo virkelig ligesom vi har gjort med Afrika hjem, så kan vi være folk fattigere. Hvorfor? Fordi når man først en gang i systemet, vi har i Danmark for eksempel, er kommet på overførselsindkomst, så er det stort set fysisk og praktisk umuligt at komme ud af systemet igen. For tænk så, hvis jeg nu vil til at arbejde nede og samle flasker ind i Netto om lørdagen, med det samme så kommer socialrådgiveren og slår mig over fingeren, det kan du ikke gøre. Det er derfor, at negativ kapitalindkomst er vigtigt. Alle får den samme tilgang til ressourcer. Dem, der ikke arbejder, de får halvdelen af dem, der vil arbejde. Den effektive skatte er altid det maksimumbeløb, som man kan trække. En af de meget interessante pointer her, synes jeg, handler om, at det nemlig ikke er kroner og øre, eller US dollars, eller hvilken som helst anden møntfod, men at det handler om magt. At det er magten, der bliver forskubbet. Det vil vel også betyde, at sådan en revolution, selvom du også taler for den, i virkeligheden kommer til at få nogle ofre og nogle modstandere. Hvem er det, der vil slå sig på en revolution som den her? Nu tror jeg jo ikke på revolutionen. Jeg siger, jeg har heller ikke sagt, at Karl Marx er den bedste økonom. Jeg siger, at han er den bedste til at forklare krisen. Så der, det var hurtigt, og man kan sige, at jeg kom jo hurtigt uden noget ved at sige, at Karl Marx var en god økonom i TV2, men, eller i Danmarks Radio, tror jeg, det var. Men der er jo ikke nogen, der taber. Det var det, der er hele pointen her. Pointen er, at hele samfundet taber, hvis vi bliver ved med at gøre det, vi gør. Hvis vi bliver ved med at lade Uffe Elbæk og hans kammerater inde på Christiansborg spille for lidt med vores samfund,
så får vi aldrig flere varme hænder, så får vi kun flere kolde hænder. Og man kan sige, det er rimelig klart for mig, at den her basic income er noget, vi er nødt til at diskutere. Men det, så jeg skal sige som slut, det er, at vi økonomer og politikere og alle andre pressepersoner må også holde op med at sige, at der er en løsning. Det er ikke om marginalskab, det er ikke om at give flere penge. Samfundet har en forskellige variationer af løsninger, som er en kombination. Så hvis du vil have basic income, borgerløn, så er du også nødt til at kigge på fordeling mellem arbejde og kapital. Du er nødt til at kigge på, hvad det er for et samfund, vi har. Og Uffe Elbæk og de andre, de må altså se at komme op i helikopterne og have nogle større visioner for vores samfund, end bare at betale flere penge. Skal jeg svare på det, eller skal jeg svare på det? Jeg tænker, det er meget interessant at blive puttet i den boks, der handler om ikke at have store visioner. Men vores bud jo, og jeg har ikke lyst til, at det skal udvikle sig til et, som partileder, debat omkring alternativet. Men det vi siger, det er jo, vi tror på en række forskellige typer initiativer, hvis vi skal klare den udfordring, vi står overfor. Og en af dem, af de udfordringer, vi står overfor, det er jo blandt andet den robotisering og teknologiudvikling, som de også nævner i filmen. Og vi er jo meget opmærksom på, at der kan være rigtig, rigtig, rigtig mange af de jobs, vi kender i dag, som inden for en meget kort tidshorisont vil forsvinde. Og det er derfor, vi siger, at vi tror på kontanthjælp uden modkrav. Og det vil sige, at vi gør op med hele det kontrolsystem, som i dag ligger ned over folk på overførselsindkomster. Så har vi jo gået ud og sagt, at vi skal også kigge på 30 timers arbejdsuge. Og vi skal gå ud og kigge på, hvordan støtter vi iværksætterne og entreprenørerne, så vi får en langt mere stærk iværksætterkultur, end den vi har i dag. Så vi tror jo ikke på, at der er én løsning for det her. Men det der, den diskussion, som filmen rejser, det er jo til alle jer, der sidder og kigger på, det er jo en diskussion omkring fairness. Det handler om demokrati. Hvem er det, der ejer ressourcerne? Hvordan fordeler vi ressourcerne? Og dermed også, hvordan fordeler vi magten? Og derfor synes jeg, at hele diskussionen ud over, at borgerløn er interessant i sig selv og kan være et svar på de udfordringer, vi står overfor, så åbner den også op for, hvordan er det, vi ønsker, vores samfund skal se ud? Og hvordan skaber vi et samfund, hvor folk virkelig er i stand til at udfolde deres livstalent på det højest mulige niveau? Og jeg tror jo på, at folk, som ikke er bange, altså bange for deres økonomi, altså de er langt tættere på at mærke, hvad er de rigtig gode til. Hvad de sover godt om natten, kan vi forstå, fra eksperimentet i Tyskland. Men det er en super, super spændende film, og tak til jer, der har lavet den. Jeg ved ikke, hvor I sidder hen nu, men tak for den. Men lad mig så spørge, fordi, og jeg skal lige sige, der er faktisk basis for, hvis der er nogen, der har lyst til at kommentere eller stille spørgsmål, så markerer man lige, fordi der er vandret en mikrofon rundt, så vink, ikke også? Mikrofonen står der hos Frida i midten. Jeg kunne godt tænke mig at høre, jeg kan jo godt lide, når vi taler om, at ligger den lidt lidt og tillid til hinanden, men jeg vil nu alligevel påpege, at jeg synes ikke, at det er det, der er det mantra, der sådan florerer i vores samfund nu. Tværtimod, så er der jo kontrol og mistillid som sådan styringsargumenter og new public management tilgangen til os alle sammen. Vil du ikke prøve at beskrive for mig, hvad det er for nogle konkrete udfordringer, du kan se, vi skal have gjort op med? Jamen, kontrolt samfundet er jo en af de store udfordringer, vi har, og vi har selv lavet det. Det er jo helt sindssygt, som det er blevet populært politisk at bare skrue mere og mere og gøre folk mere og mere ufrie. Selvom vi stadig har vores, som vi sagde før, vi har på en måde basisindkomst, så er det jo bundet op på så mange betingelser, at jeg kender mange eksempler på unge mennesker, der siger, bare ikke kom på kontanthjælp. Det skal jeg for Guds skyld undgå, ikke? Og at være ledig i dag, det er også et arbejde, som tager piftet fra folk, eller tager energien ud af folk, suger energien og initiativet ud af folk. Og det ville være, altså undskyld mig, det ville være super, super enkelt. Jeg vil også sige til dig, at mange af de der rigtig gode intentioner, I har i jeres partiprogram, blandt andet iværksætteri, kunst og kultur, der er en håndfuld, altså jeg kender mig selv ikke, men i hvert fald... Det du kan sikkert få en lektion efterfølgende. Ja. Du kan sikkert få en lektion i alternativet, hvis du skulle have lyst. Men der er rigtig gode takter i det. Ja.
Og når du siger, at, at I gerne vil og sådan noget, så tænker jeg, hvorfor er det så, I egentlig ikke tør at sige, jamen lad os da få indført den basisindkomst, det er ikke nogen stor deal. Men jeg ved godt, at der ikke er folkelig opbakning til det, og jeg ved i hvert fald, at der ikke er opbakning til det på Christiansborg. Så jeg er enig med dig i, at vi måske skal gøde jorden mere, og vi skal arbejde mere nedefra, inden vi begynder sådan at sætte det, eller I begynder at bøje det i næren i jeres program. Men jeg vil bare ønske, at I havde gjort det fra starten. Du må godt tage det, at jamen altså, grund til, at jeg ikke går ud og siger, at jeg Alternativet går ind for 100% borgerløn i dag, det er fordi, det står ikke i vores program. Og vores program står til gengæld, at vi gerne vil eksperimentere med forsøg. Lige så snart vores medlemmer siger, at nu er de klar til det, og det, der kører jo en livlig debat blandt vores medlemmer lige for øjeblikket, og det kan sagtens være, at vi inden for en meget kort tidssituation går ud fullblown og siger, at det er den vej, vi skal. Men indtil medlemmerne har sagt det, så kan jeg ikke sidde her på scenen og sige det. Men vi går klart ind for eksperimenter med borgerløn. Og jeg tror, det er vejen til at, som sagt, at gøde det, og vi får eksempler på, hvordan det virker. Ligesom som vi ser det der i Holland, og vi så det i Canada, og vi så det i Nairobi, at der bliver, vi kan begynde at snakke om det. Og vi siger, at det her det virker, det virker ikke. Så lad os få nogle flere eksperimenter med det. Se, der er vandret en mikrofon herop, og der er en mere, og der er en mere hernede, der gerne vil sige noget, og Søren med en til. Var det fint? Er det mig nu? Vil du lige sige, hvem du er? Jeg hedder Søren Christian Dana Save Lund, og jeg synes, det er en helt fantastisk film. Jeg synes, det er et fantastisk panel, og jeg kan mærke, at det også er en helt fantastisk forsamling. Jeg har en drøm, som jeg gerne vil indbyde panelet til at overveje, men også forsamlingen her til at overveje, om det er en drøm, som vi kunne tænke jer at drømme med på. Drømmen det er, at FN og Verdensbanken, det opretter 7,5 milliarder World Citizen nemkonti, hvorpå der løbende indgår af dollar a day. Tak. Tak for din input, og jeg kaster lige med det her op med det samme. Jamen, jeg hedder Liselotte Hansen, og jeg kommer fra en politisk organisation, der hedder Feministisk Forandring. Og her har vi diskuteret borgerløn fra sådan et feministisk økonomisk synspunkt. Vi har ligesom tre scenarier. Vi har et, der hedder borgerløn nu. Et, der hedder måske efter recessionen. Og så et, der hedder et sådan mere visionært samfund. Men vi har også nogle betænkeligheder, og det vil vi egentlig gerne høre, om I havde noget bud på. Når vi diskuterer det, så er det jo også meget, fordi vi kan se, at det ubetalte arbejde, det ubetalte omsorgsarbejde, er presset. Noget af det, som vi mener, en borgerløn måske kunne være med til, det var faktisk til at understøtte hele det ubetalte omsorgsarbejde. Og her mener jeg ikke bare omsorg for mennesker og os selv, men også for fællesskaberne. Det store fællesskab og det lille lokale fællesskab. Og for den sags skyld også for naturen, sådan i meget bred forstand. Så vi ser det her fællesskab, og vi ser omsorgen af presset. Tror I, at borgerløn kan være med til det, eller er det bare, fordi hele filmen lægger meget væk på, at vi bliver jo ved med at arbejde? Det er det ene spørgsmål. Det andet spørgsmål, det er, at vi er også bekymrede for, om det måske i virkeligheden kommer til at skabe ulighed. Altså, at der er nogen, som kun får denne her ydelse, og den bliver måske ikke særlig høj, for det skal jo også kunne løbe rundt, men som aldrig har mulighed for at lægge ovenpå af en eller anden grund. Og den tredje ting, vi har som betænkelighed, det er, kan det så også komme til at betyde noget, for at der skaber en større uligestilling end ligestilling? Tak for input. Er det noget, I har reflekteret over? Ja, det er det selvfølgelig. Det er der også skrevet en masse op i forhold til den feministiske ånd, vi gerne ser i Danmark i dag. Og vi kan jo ikke vide det. I virkeligheden kan vi ikke vide det. Men jeg tænker, at vi har gode chancer for, med den dertil vi allerede er nået i forhold til ligestilling, også i forhold til ligestilling og arbejde i hjemmet, at vi trods alt kan se de unge mænd tage meget mere fra end bare i min generation.
Og at, at det med at sende kvinderne hjem til kødgryderne, det tror jeg egentlig ikke kommer til at ske. Men vi har jo stadigvæk forskel i lønningerne i forhold til imellem kvinder og mænd. Ikke så meget, men vi har det. Så vi kan ikke vide, hvad der vil ske. Men i hvert fald tror jeg, at civilsamfundet vil drage nytte af det her. Ikke? Og så kan vi begynde at diskutere, jamen, hvor højt skal en basisindkomst så være, for at folk vil sige, nu vil jeg kun arbejde frivilligt. Nu vil jeg kun arbejde med det, der interesserer mig i forhold til det samfund, jeg bor i, eller jeg vil være selvforsynende, eller altså, ikke tjene ret mange lønkroner. Det kan vi heller ikke helt vide. Men hvis vi tænker på det, vi kan få ud af automatiseringen, hvis vi får lavet et system, som får pengene til at blive delt ud på alle mennesker, så vil det jo heller ikke gøre noget, hvis vi kan sige, som de siger her, jamen lad robotterne arbejde, og lad menneskene tænke. Jeg tænker også, at menneskene tænker, og lad menneskene elske, at vi fremmer den udvikling. Og hvordan det så vil gå i forhold til eksakt ligestilling, det er svært at sige, fordi vi ikke kan vide, hvordan mennesker vil reagere på det. Men jeg tror, at vores samfund er moden til det, så det ikke vil skade på den front heller. Men jeg synes, det først og fremmest så antager du jo mere eller mindre det spørgsmål, vi har ligestilling. Det tror jeg ikke, hvis du spørger Ali og Mohammed og andre, så tror jeg ikke, de synes, der er ligestilling for adgang til jobs i Danmark eller sådan noget. Der er bestemt heller ikke ligestilling kvinder, og kvinder er stadigvæk betalt 20% mindre. Så det kan jo ikke gøre det værre, skal jeg sige, omkring ligestilling. Det er det eneste simpelt. Det er det eneste dårlige, som er i dag, og vi har jo ikke flyttet os meget på køkken, men hverken teknologisk eller rent praktisk i køkkenet de sidste 50 år. Så det kan kun blive bedre på den måde. Risikoen er, at politikerne bliver ved med at lave de her marginale forsøg. Alle de forsøg, som Christian viser den her film, de er mindre og mindre videnskabeligt værdiløse, fordi de bliver gennemført, og meget ofte er der faktisk en social indkomst også indbygget i forsøg. Så man kan sige, at vi er nødt til at tage en fuld beslutning visionært, at nu vil vi have et samfund, som har nogle andre værdier. Og vi er nødt til at ligesom at sige, at vi betaler, jeg skal sige tallet igen til jer, 1000 milliarder kroner om året, hvor 90% bare bliver ført ind på en konto alligevel. Og når Uffe og de andre gerne vil ligesom hjælpe lidt andre her og der, så er problemet bare, at du stigmatiserer dem stadigvæk. Du holder dem stadigvæk i et system, hvor de ikke har mobilitet til at komme væk. Det allerstørste sociale problem, vi har i dag, det er, at der ikke er adgang for Mohammed og Ali. Der er ikke samme løn for kvinder. Og der er på ingen måde mulighed for, hvis du engang er kommet ind i et socialt system, at du kan komme ud af den tredje bølge. Så man kan sige, jeg kan ikke se, at I risikerer noget. I er nødt til at komme full front, om det skal være sammen med Uffe og de andre, eller med dårligt, det ved jeg ikke, men I er nødt til at komme frem og ligesom lave en mission for, hvad I gerne vil. I skal ikke lade stå til tos med, hvad stupide økonomer og jeg og andre siger til jer. I skal have en mission, så man får et bedre samfund, som er delt på, at det er retfærdigt. Det er derfor, vi skal kigge ind på basic income, på negativ capital income, fordi det er den måde, du får et færre allokeret ressourcer. Alle bliver behandlet på den samme måde i samfundet. I dag er det jo sådan, at jeg kan sige, at dem, der er på overførselsindkomst, de får en alt for stor del af den kapital, der bliver brugt i budgettet, men de får alt for lille en del af resten af samfundet skal have. Det er det, vi skal lave. Er det okay lige også? Ja, vi skal lige have, der kommer lige en kommentar og spørgsmål her, så må du godt være med igen. Jeg tænkte på, hvad der hedder ved borgerløn, vil man så ikke risikere, hvis det bliver ført ud til hele befolkningen, at inflation og prisstigninger bare vil æde det hele, og man kan vel godt forestille sig, at udlejere, de bare vil sætte prisen op på lejlighederne i de 6.000, som borgerløn måske vil være, at vil det ikke bare blive slugt af prisstigninger? Nej, fordi det er stadig det samme. Altså, hvis du laver en løsning, og det tror jeg dårligt kan sige lidt om, hvis du laver en løsning, som mere eller mindre har den samme sociale omkostning, som er 1.000 milliarder kroner, altså, du tror, at Cepos regner ud, at hvis alle skulle være sammen, så siger de 200 milliarder. Er det ikke rigtigt? Omkring 200 milliarder har de sagt, hvis man skal alle skulle have en overførselsindkomst eller en basic income i Danmark. Vi snakker altså, vi har 1000 milliarder at tage af, hvor mindre end 2% er til militæret, uddannelse, SU er 3% osv. osv. Der er det største del af samfundet er allerede i socialt eksperiment, så du får ikke den her prisfastsættelse, som skubber supply to market. Det er jo ikke fordi danskerne får mere overførselsindkomst, de får bare på en anden måde, som er mindre stigmatiserende, som er mere og giver dem større mulighed for at bevæge sig ud af den sociale traume, som det er at være overførselsindkomst. Og du bliver virkelig belønnet for at tage et arbejde. Gud forbyde, vi lever i et land, hvor vi faktisk rekrutterer folk med flere penge, hvis de vil arbejde. Når nu vi lige er på den her rejse i det her tema, så vil jeg spørge dig, kan vi antage,
at filmens præmis om, at hvis man bliver frisat og føler en tryghed, så vil man automatisk i virkeligheden dygtiggøre sig efter interesse eller søge andre steder hen. Det er lidt forlængelse af dit spørgsmål eller kommentar. Kan vi virkelig risikere, at der er nogen, som gror fast i deres sandsynligvis ikke enormt store løn eller position, men kan vi antage, det er jo to spørgsmål, et filosofisk spørgsmål, kan vi antage, at mennesket i virkeligheden altid vil forsøge at bidrage positivt til sig selv og til samfundet? Nogen er ikke psykolog, men jeg vil sige, at det er rimelig klart for mig, at det har intet med det at gøre. Præmissen er fin, og det er menneskeligt, og det kan du forholde dig til. Faktum er bare, at vi har allerede en masse mennesker, som ikke laver noget for de penge, de får. Så for mig som økonom er det lidt det samme. Altså, vi kan diskutere, hvad farve og hvad varm og koldt det skal være, men det er virkelig det samme. Det gælder så om derimod, det er, at vi skaber den her evne til på det laveste del i samfundet, men også blandt entreprenører, som alle så gerne vil lave, eller innovation, at du skal ikke gå ned på socialkontoret, have et stempel og møde en gang om måneden, og have en samtale en gang om kvartalet. Du får simpelthen din basic income, du kan tage nogle lidt større risici. Og så er det, og det skal vi heller ikke glemme her sammen, vi er også nødt til at frigøre nogle flere ressourcer til uddannelsessystemet, fordi alle de her initiativer, som politikerne gerne vil lave om innovation, det har intet at gøre med skat, det har intet at gøre med at lave nogle særordninger, det har alt at gøre med at lave samfund, som er bredere i sin generelle research, og som har meget, meget større allokeringer til uddannelse. Det er den måde, du får samfund, som kan leve med teknologiforandring, automation og alt muligt andet. Verdens landeste, der er rigeste i dag i verden, det er de lande, som har den højeste gennemsnitlige intelligens. Og desværre er sandheden i dag, vi har den laveste produktivitet nogensinde, der er korrelation mellem produktivitet og uddannelse. I er hermed, mine damer og herrer, den dummeste generation nogensinde i verdenshistorien. Der er en hånd, der bliver løftet hernede. Jeg ved ikke, om der også hernede foran. Jeg har lige lyst til at smide en kommentar ind, ikke? Altså, min, sådan, kan man sige, egen personlig analyse, men ikke bare min egen personlige analyse, men alle analyser, jeg i hvert fald har haft adgang til, det er, at lige samfund er gode samfund. Altså, vi har skabt i Danmark et velfærdssamfund sammen med de øvrige skandinaviske lande, og hvor vi faktisk bruger rigtig, rigtig mange penge på at skabe et så lige samfund som overhovedet muligt. Og det er også blevet et af de rigeste samfund overhovedet. Og det, når jeg kigger ud på jer, mange af jer unge, så bruger I et samfund, et land, som prioriterer, at I får SU, hvilket I for rigtig, rigtig mange andre er et kæmpe kollega, og folk forstår ikke, at vi kan afsætte så mange penge til, at I et får gratis uddannelse, og I rent faktisk også får SU. Er I blevet dovne af det? Nej, det er I ikke. Vi er et af de mest veluddannede samfund overhovedet. Folk har lyst til at uddanne sig. De har lyst til bagefter at komme ud og bruge deres uddannelse. Så mit take på det er, at folk har lyst til at være skabende mennesker. Og hvis de får mulighed for det, så folder de deres talent ud. Selvfølgelig er der nogen, og det bliver også sagt her i filmen, selvfølgelig nogen, der måske har lyst til at bruge penge til at surfe over i Californien. Og vi har også eksemplerne, som jo er blevet banket ind i hovedet på os af medier og politiske kollegaer og folk inden for alle mulige typer brancher, at jamen, så bliver de alle sammen dovne robotter. Og det er jo noget, som er fuldstændig blevet manipuleret ind i vores tænkning. Men når vi kigger på vores børn, kigger på de studerende, de unge, så har I jo lyst til at skabe og skrive jeres, være med til at skrive jeres kapitel på, hvordan deres liv skal se ud. Så jeg køber ikke ind på det der med, at den logik, som i hvert fald rigtig mange har omkring, hvad kan den her trussel. Hvordan kan den her trussel komme til at se ud? Jeg tror, at det er en kæmpe gave til os. Vi skal slippe hinanden lige om et øjeblik, men jeg vil gerne lige have et par kommentarer mere, for jeg ved, der er nogen, der har lyst til at bidrage. Tak for dig. Jeg hedder Jonas. Jeg har et lidt praktisk spørgsmål i forhold til, hvordan vi skal finansiere det her med borgerløn. Fordi at maskiner vil i fremtiden erstatte flere og flere jobs, måske nogle af de jobs, som ikke kræver så lang uddannelse. Så det vil betyde, at flere mennesker i fremtiden måske ikke har en uddannelse og ikke vil. De vil måske bruge borgerløn til at ikke lave så meget. Hvis vi nu antager det, hvis vi nu kigger på det her forhold mellem kapital og lønindkomst, og ser på robotter som kapital, hvordan skal vi i fremtiden betale for den her borgerløn under antagelse af, at vi ikke kan blive enige om en eller anden form for global skat på kapital, sådan så at kapitalen flytter udenlands?
Jamen, altså, jeg kan give to eksempler på det, ikke? Altså, du nævner selv, hvad hedder det, skat på finansielle transaktioner. Og den idé, den er ved faktisk at få bred politisk opbakning. Senest har selv Socialdemokratiet herhjemme sagt, at det kan de godt forestille sig. Det kunne de ikke i den forrige regering, men det kan de rent faktisk nu. Bill Gates gik ud og sagde, lad os begynde at få skat på robotter. Så selvfølgelig kan vi finde en måde rent faktisk at få økonomien til at hænge sammen på. Det er jeg ikke i tvivl om. Altså, og det er derfor, bare lige for at runde den af, omkring det der med eksperimenter. Jeg tror, vi bliver nødt til at lave eksperimenter, fordi vi sidder her, selvfølgelig her med alle de her tvivlsomme spørgsmål. Altså, hvordan skal vi gøre det? Og den eneste måde, vi finder ud af det, det er faktisk at teste af. Og så lærer vi af de her testforsøg, og så kan vi rent faktisk måske, hvis det fungerer, skale det op. Og derfor er jeg altså meget på, at vi går ind i en periode nu, hvor vi skal til at eksperimentere langt mere, end vi har gjort tidligere. Vi bliver nødt til at få erfaringer med det. Og blandt andet også på det område, du lige nævner her. Men eksempelvis skat på finansielle transaktioner og skat på robotter. Time's up. Vi finder ud af i løbet af 2 år, 24 måneder, om Trump får sat dødsstødet ind mod den eksisterende, næsten kosmiske økonomiske model, vi har nu. Om 2017 i virkeligheden bliver det år, hvor vi tør noget for alvor, om kommunerne får held til at vise, at borgerløn i lille skala i virkeligheden er en model for store skala. Tak skal I have, kære panel, og tak skal I have.